Lol, det er du ret i. Det kan godt have en ultimate på. Så langt skal vi prøve at løbe til extract. Nice hacks, bro. You're shit though, so it doesn't matter. Bliv ved med at kigge mod ham. Bliv ved med at kigge ned ad hallway. You're not gonna get me, bro. Disgusting fucking piece of shit, man.